Da IT Jobbank blev grundlagt for mere end 10 år siden, var tanken at skabe det perfekte sted for IT-kandidater. Vi vil skabe det bedste match mellem IT-kandidater og IT-virksomheder og de jobs, som de her IT-virksomheder havde. For at kunne gøre det, så er det lidt ligesom, når man har et datingbureau, så skal man sørge for, at man kender begge halvdele så godt som overhovedet muligt. Så derfor gør vi alt, hvad vi kan for at lære dig at kende. Vi lærer alle dine kompetencer, dine uddannelser, certificeringer, kurser og erhvervserfaring. Alt det lærer vi at kende, alt det får vi ind i dit CV, så vi kan matche dig op på de bedste IT-jobs i Danmark. Det er, hvad vi har gjort de sidste 10 år og har planer om at gøre mange år frem i tiden. Så velkommen til.